Nen aquttapakunneri tulliuttut pingasut neriuffiitkattuffiata nunatamakkerlugu aningaasinikkatersuuniunnissaanik kraftimik napparsimasut ilaqutaasalu atugaat qulequtaralugu aallakaatitinissarput aallartippoq ukiormanna sitsimpari unaqaammat ilanngullugu inuit 170 missaat neriuffimmingaanniit likaatinnapput tassa 4500 koroninik tuninneqarlutik ilaatigutaakkuupput unnummanna katersiuniussassagut Manganit sinrissami illu ilangutassianik takusaqartassaagut nipilersortunik maanilu katuami pisunik aamma madinnaatitsissaagut suuffamilu oqaloqateqartassalluta nappaasuarmik kraftimik napparsimasut atugaat oqitsuinnaasanngillat unnullimanna katersuiniarnert nuannersumik ingerlatissawarput ila Neriuffit Katuffiat, kræftens bekæmpelse her i Grønland, er vært ved denne landsindsamling, der skal køre hen over skærmen her på KNR de næste 3 timer. Bare i år til og med september har 170 personer her i Grønland fået konstateret kræft, og de har hver især fået et legat på 4.500 kroner fra Neriuffit. Og det er blandt andre dem, vi skal indsamle penge til i aften via indslag, musik og samtaler på programmet. At være kræftsyg, det er en tung ting, men vi satser på at gøre denne her aften til en positiv oplevelse alligevel. Jeg er sammen med Andreas her. Hej. Hej. Og så har vi Tora, som får gæster på sin sofa i løbet af aftenen. Og jeg skal lige fortælle, at når Tora har sine gæster op på sofaen, som vi går over til lige om et øjeblik, så bliver samtalerne med Tora og hendes gæster, den foregår på grønlandsk, og det vil sige, at det bliver simultantolket til dansk på KNR2, så slå over på den, når Tora har sine gæster deroppe. Grønne, og Marianne Stina. Det så godt, at du nu bliver slået ned, så du finder dig tilbage til mig på dem. I dag tror jeg. Det stammer på. Man ikke du er med. I ser der flere om ikke. Har vi lavet en sofagruppe, og i løbet af aftenen, så vil vi som nævnt også få gæster. Og indimellem vil der også være nogen fra bestyrelsen, som også vil være her som gæster, og så vil vi også have kontakt til Lisette med at have en samtale med en, der er blevet ramt af kræft, og så også samtalegrupperne vil vi også have som gæster her. Ja, som altid, så har vi et callcenter her i Kaduak. Der sidder en række flittige mennesker, og de er her hele aften til at tage imod jeres donationer, og det er på telefonnummeret 36 37 38. Og folk er begyndt at ringe ind, kan vi se, synes jeg. Ja. Og nu kan man nu andre synes ikke, bidder i nagt unillu, et gode sjaer til rakbuet. Der kunne du an ingen sådan ikke, der bare siger jo til gældende, binde det sæt, sms'erne ikke godt, ingen slæbbuet. Jeg kunne ikke gøre dem ikke, men jeg slår jeg aldrig, der må give til præmien ikke, når du nakker, der kunne ikke være nyt, amma, kunne det nu. Ja. Vi er øsle med præmierne her i aften. Vi har 3 hovedpræmier. Dem vender vi tilbage til lige om et øjeblik. For vi har nemlig også gode, dejlige timepræmier. Og dem trækker vi vinderne af kl. 21 og 22. SMS'erin stop D. Timepræmie. Sjævlsangmut. Edkøen i akadalutit. Der kunne ikke engang sætte, at kunne sætte, der så altså gør det nok på sin arm, at sige, at du er andre gange, når du nærker dig af kaningen og jagter andre gange, men det er så godt. I dag er det godt. Som engang den ikke måtte blive tit, bidet, om jeg til at kunne sætte. Yeah! Og så har vi også nogle hovedpræmier. De 3 heldige vinder bliver i aften ejer af enten en bil, en båd eller kan rejse for 30.000 kroner. Vel at mærke, hvis de har sms'et et beløb ind på stop A, B eller C.
SMS'erit stop A 18 simut rejsegavekort til mig et koenjaka der er sluttet. SMS'erit stop B bidin islu et koenjaka der er sluttet. SMS'erit stop C umiet til amislu et koenjaka der er sluttet. Katarsuenjær nødt til at bruge sig søsag og gå. Der er mig sit lutt islu SMS'erit godt under med sit tænder mod beredder sig ud. Du sags at du er så fivit overinik i mig at gavne sig, hvis man nakker sig ud. Saldo et i mig bare sin hjertelugge. Saldo 1800 imod sms i gud næste jo sin navet. Du sags at du i så fik i morgen hjertelugge i mig i sig jo sin navet tid. Du sags nækket gi el imod i sig rigt. Råberne råb at der er dungerne i middag i mig dog. Mobile vidt når mor er hjertelugge. Arbejdsanerne ret i gudlu i sig man hjertelugge. Inger slakker i dog. Du sags at du i så fik nyt at ingen er sat nu kusset af tid. Amor slags sus i sat dogkarug. Inger slakker i dog. Kort til vidt når mor udslår at du er kun nær for sig. Gidsigt til sit liv, hvordan nær i sødder er søsæt, at der er hjertelugget, at gælde ikke et dårl. At gælde ikke et ilo et tibet, at gælde ikke man om mod oppe nær sig, nu i sær. Prøv at nær træft til mod at give en hjern om mod, der bliver så suge af vidt. Det er nogle lækre præmier, vi har på programmet i aften. Jakob Nidar Sørensen, hvad er det, du kommer med lige der? Jamen, jeg kommer med et gavekort på 30.000 kroner til rejsegavekort. Og rejsegavekortet, det kan man bruge på hele Air Greenlands rutenetværk. Man kan flyve indenrigs i Grønland, man kan flyve til Island eller til Danmark. Men jeg vil jo anbefale, at vinderen bruger gavekortet til at flyve til Stavanger og hæppe på håndboldpigerne, der skal med til VM. Ah, det er altså godt nok en lækker rejse, I har fået lavet der. Så man kan faktisk på alle de ruter, I har, hvor Air Greenland er blandet ind, der kan man bruge de 30.000. Ja, det kan man på hele rutenetværket, og det er cirka 60 destinationer, man kan flyve til. Lige fra Abelardon i Sydgrønland til Sivabaluk i Nordgrønland, eller Dasilang i Østgrønland, eller som sagt Island eller Danmark. Ja, jeg skal lige fortælle. Ja, okay. Ja, du er altså direktør for Air Greenland. Skal de bruges i år, de her 30.000 kroner, eller kan man gemme til næste sommer? Man kan godt gemme dem til næste sommer, hvis man vil gemme dem til en sommerferie. Det er altså nogle vanvittige heldige vinder, der får den her check på 30.000 kroner. Tusind tak til Air Greenland. Ja, selv tak. Jakob Nittersonsen, og Rativa Unna, Rukas 30.000 kroner. Nu net til ni, om Island, Danmark, Imutlo, Air Greenland, Angere Fjerni, Adonne Raksen, Nazo, om du indersøgte til, hvad? Nu når så om vi besat den gang nu når vi som jeg sådan når vi står angre med jeg slender andre som om den at om der er sådan noget job på. Hvor jeg var godt Jakob Nida sådan sådan imod. Der er sådan nu jeg slender andre stene i den sort du ikke bliver sort du ikke sådan at du skal ud. Afe. Under du nu til at svare Jakob, du skal lige have sådan en flot ting her. Skal vi bytte? Vi bytter. Ja. Udlo. Kunne jeg nok. Ja. Op. Ja. Vi skal have noget smuk sangkor nu. Det ting ud til at nære se ud. Er en aksokat i uput. I de sager simpelthen lurer ikke ud. Nu min gange så uput. Er en aksokat i den ibi. Steffen siger sådan i dag siger jeg at du ser hvad. Er en aksokat i uput. Er en aksokat i uput. Du ser vi at sonen er i nas.
Vi vil også høre mere til dem senere. I forbindelse med noget Fitga Dufiet, der sidder bestyrelsen her, og før jeg taler med dem, så skal vi lige se en film om en ny bygning, de er i gang med at bygge. Mani numi inisisima susak. Tässä me ukiueri utmetuma sionneri, nere ju fitket du fieni siudek syysynit, islok suak tarnissak, angun iäga avok. Uu, pääsi se umeli suit, 15-16 ikkunnil ekkattun nekalassima islu tarnissak. Ima kannilien tämät pääsi vokkaan. Ukiuni rukin ullanni, nun et tämä kertlugu ketsasuuni ahtokaraanget, äningäisenit ketsaset idännit, immi kortsit sinikkut, äningäiset isut sen jätsiut, äningäiset asunna kahtahtok, nikula isi kiesinnip, okaatsikaa. Innuttaa isut ketsasuuni ahtokaraanget, ukiu arselin oppa, immi kortsit sisarsimallutik, ullumi kullu, tämän kontu 8 miljoonin imakalassimavok. Innuttais nämmin katsossaininga annorsuup taikkua. Taultaisum sen jätsiut kartnis pikempilsi amma tunnissuuta karsimauk taul amma merski aningaisaita kaffia amma tunnissuuta karsimauk. Taul amma folkitsingi milaisolta taut akkutsialui amma tässä 2 miljoonin amma pissarsiso karsimalluni. Unelui sorsuak. Näppää mi kraftimik ekkuäisimäsynyt syllisinämmi, nere ju fiit kettu fiitä, kiti juus rahvissää, kano sitaktan rahsimänässo. Teko rahjaksiku? Tässä sitattek nämmä sinäät kengonga. Kuläninga ei sielu istorsu ekon randa. Aina isaria, täyl isaran inorsua isorfiin rat. Tässä tämä kangi koran selvisisemät tästä pilasauta neriufilaisu mahluk tämä neriulta sosiaal roikivaa mutta finittu kaumat en selvisä tämä on neriufnu immi kartu tarafiu selvisä neriufnu okelokotiin tartu. Ingerslettaria mikki. Tämä on pisaria kappo. Tämä on akuutin rannissa. Tämä onkin siihen inner Suomessa ranni. Pilasaud melissu ukua. Inetsis melissu inun foon. Isiä vilasos nakassin näy nakhevitelinni. Kisien tau inner Suomessa ukuun avittessaak. Uunilu ikasaut esiin gittu nappasi myös kingunasluutinis akusaagasi takkulsutik ikasaagusukkuni tamom tantyriafissaa. Tämä on suokamingani uunga ingaslagan imaat. Aina inisiä immikkoottu, matu sinnaasu. Tästä on nao. Nappasi myös ilakutaisu säännön muningasuun niin uslangani unnukkumut etukarisin näissä. Ikäslutik, ehorsislutik, uffausukkunik, siingit usluin nappalaattumi etuisin näinä tästään siunatteutessa. Tämä on silemänä suotta filosimo ängäjääkäsi suomi. Sillä toiminnallisuus on isossimmassa kikkussuun välisimmässä siinä. Islaksuaktaa sahtusiuni sakkakaksaa tiedu amma, asakfistet saadin kannissaa. Islaksuaktaa ni annamme, akutisokatsiit pingartikkaat, Nikolai Isikiesinnip, okatsikaa. Tässä on pingartisimma vapustyö kruppimme, akutisokatsikin. Unna asakfistet saadinissa, mutta siunissa minnappaa fissaini jinnialtu sorsilata. Kalipattagaangitso tamakkukuyu asiingitsorpusuumisil takkaumalilluit taan ingerlanniarsimavarput taawalaam kartnis pikempilsim tamakkulerisu misilittagaat uagul nunatsin pissutsit misilittakkaullaallaavigaluu taan
Unelu illorsuarta saq qaquumita naammassineqarnissa neriuffit kattuffiani siulersuisuunerat naatsorsuutigivaat tas pilersaruutiullima lilluut ukiaru aallartittussaagalluarat kisian tas sanaartornerujoruussuaq nuummi peqqutigalu aallartiffissa maayim kinguartippappa appaagu ukornaaluartum tas nuum sanaartortaamaakkami qaaqqusisimaaluarpuut akikinnaqqusaatitsiniarta kisian tamam qaaqqusaaluau pisinnaanat nalunaarami taawa kisian kinguartsinneqassappat ukiunikereernerani taawa immaattu peqataasinnaallutik taan ukornaaluartum kinguallorp kisian suliaqimaanaviangileq аммассак сунатаарм титартаккал сунатаарм пиареернникууп тас акиагисиау таққииннарпу кингумуллу эққааққиллугу сиорнатигут тивииккут анигаасник катерсиниартарнерни иллорсуартаарнissamут анигаасник 2 миллиони коруниник иллуартитсоқартарсимасоқ укиорманна аллаанеруссаақ я тас таанна наатсорсуутингилап нуусисоқаққиннissaа аама массаккут анигаасат фонтинингаан таавал крафтис бикэмфилсимингаан пиникуусау аллаавиалуут аллаат сиуниссам укиуалун арлалиннут игерланиссаан иллорсуутаасима писсақареерсу таамааккам питсангорсаанэрмут пинаверсаартитсинернут таавал аам соорлаам уу сиулерсуусин киссаатигаарпут иммиккоортортоқарфии синерисамиит нукитторсарнеқарниссаан ассиингитторпассуун пилэрсаарутеқарпуу сиулерсуисуунэрни таав нериуллунг илуатсиллуармаарту Lige nu er bestyrelsen medlemmerne fra Neriuffit Kattufiat. Det er så Elisabeth Lynge Hansen, som er forkvinde, og bestyrelsesmedlem Nico Esegiersen. Værsgo. Velkommen. Vi har lige set filmen omkring huset og et stort stykke arbejde, som I har udført. Hvordan føles det? Det er meget spændende, og vi håber, at vi til næste år kan påbegynde projektet. Fordi vi har ventet i mange år, og nu er det jo ved at blive virkelighed, og vi kan næsten ikke vente ved, til at det bliver til virkelighed. Nico, som du sagde, det er et arbejde, som har pågået flere år. Hvordan føler du det nu, at der er ved at være vores ende? Ja, når man kigger på referaterne, der kan man se, at det er et projekt, som har kørt i mange år. Og så også selvfølgelig også, at vi i den nuværende bestyrelse er meget glade for, at det bliver hvis det bliver virkelighed i vores tid. Og så fordi det er et nødvendigt center at skulle have. Når man tænker på indsamlingerne, når man til hverdag indsamler, hvordan kører I det? Kan du forklare det, Elisabeth? I foreningerne eller i organisationen? Ja. Vi arrangerer det en gang hvert år, og det kører vi over hele kysten på alle Neriuffits lokalafdelinger, som så laver indsamling. Og de sender så med pengene til Neriuffit Kattufiat. For eksempel, hvis man gerne vil modtage penge, hvordan gør man så, Nico? Når man under indsamlingsforløbet i starten, for at vide, hvilket konto man skal lægge penge i. Det oplyser man først om, og så selvfølgelig også præmierne, som mange synes meget gerne vil vinde. Og de har forskellige muligheder for at donere. Og til hverdag så er der en konto til hverdag, som vi bruger til indsamlingerne. Det er også den konto, som vi bruger nu, så alle, der har lyst til at putte penge i denne konto, er velkommen til at gøre det. Vi vil blive meget glade for enhver størrelse beløb. Og så dem, som kan ansøge om midler til økonomiske midler, hvordan kan man gøre det?
Man skal have været medlem i hvert fald et halvt år. Og når man først har været medlem over et halvt år, så kan man ansøge om midler til Neurofeeds venner. Og derfra så kan man donere, eller så kan man bevilge 15.000 kroner, tror jeg det er, til dem, der ansøger om økonomiske midler. Nogle mennesker tror også, at de fleste penge bruges til administration, for eksempel. Er det rigtigt? Er det korrekt? Det tror jeg, det er jeg ikke helt enig i. Også tallene og procenterne i de tal, det er noget helt anderledes. For eksempel sidste år, der var der 4,6 millioner, vi indsamlede, og efter der var 3,9 millioner til rest efter administrationen, så, og 51% af dette kom til huset. Og så kan man så også regne efter, at 170 cirka 4.500, og derfor så er det kun en meget lille del af beløbet, som bruges administrativt, ifølge de tal, som vi har. Så det forholder sig således, at de fleste penge, de bruges til de kræftramte, når man ansøger om økonomiske midler. Det er korrekt. Ikke også? Ja. Hvad håber I i aften? Det er spændende, hvordan det vil løbe i løbet af aftenen. Og så også, det vil også være afgørende for, hvor mange der vil blive doneret i aften. Mange tak, fordi I kunne komme her, og god arbejdsløst. Tak. Når du fik at du fik det, kan du sige andre med en engang sit indsats til dig, som nu går at den ret dagt ud. Til du sige noget, som ikke er så sigt af til du siger under 2022, kan du sige andre med en engang sit. Kan du slå et 4.632.050 kroner i indsats til der man imidlertid mange mod, kan du sige den engang sit, i med at den ret bud. Kraft til mig knapper, som er der simpelthen et lige kærligt. Kan til slut 774.000 for munden og koronet, der sikkert er sat 19,14% til at donne raksimaltotik. Bikor sjerner nødt 7,28% til at donne raksimabud, så de så render mod 8,76% til at donne raksimaltotik. Altså render mod 4,64% til at donne raksimaltotik. Altså vi sonder mod 3,57% til at donne raksimaltotik. Kukunner 700 mod 2020-2021, kan så sende engang i 3,45% af den, der raksimer bud. Siv der syv så andre mod lø, er engang sagt ud til 5,5% af den, der raksimer lutik. I slår så vart andre simpelthen lytter række 2 millioner kroner, det ser kan så sæt 51,22% til i slikart sin raksimer lutik. Mande mod lø, er engang sæt, kan så sæt sin nedrevation af mit mande mod 15.057 kroner. SMS'erit stop A 18.4 Simon. Rejsegavekort til mig. Rejsegavekort til mig. SMS'erit stop B. Biden i slu. Rejsegavekort til mig. SMS'erit stop C. Umiat til ham i slu. Rejsegavekort til mig. SMS'erit stop D. Timepræmie. Sjævlsang mod. Rejsegavekort til mig. Mamma fra. Jeg er ikke sikker på, at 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 jeg er ikke sikker på, at
stop di. Wow. Wow, ja. Der var kingo sin nav så god stop i mod. Biomarbegud, der kunne amma, der man du kan nalde rapport. Vi skal lige fortælle, at vi har timepræmier, som sagt, som vi trækker vinderne af kl. 21 og 22. Til kl. 21, der kan du vinde et telt, og ja, der er masser af lækre ting og sager fra Nice og Imivik, og hvad der nu ellers kan være, et stort telt fra Idonet. Det er på stop D, hvis du sender sms på stop D
til 18.80, så er du med i lodtrækningen af timepræmierne til klokken 21. Ji? Ja. Stina, I så tjermer at gå ned i 24. Når jeg fik, at du fik, at sådan i udlugge. Umen nami, nu med du. Arbejdet så kom med mig nu med din navu. Ja. Nu er han i lumt, som I siger lukket. Nu er den så opet. I siger, nej, når du kan så dag. Ja. Kan så kæde sig. Kan så kæde. Her den 9. og 10. september, der blev der løbet penge ind til Nerefik. Et helt 24 timers løb i både Uummannaq og Inuk på samme tid. Lad os se nogle af optagelserne her i Nuuk. Das der Google Facebook gik ind i et arbejdertud. Det sådan alle jænger på i lagersutlung 2021, at der er kraft som dog ikke går med. Der er jo ikke til at slung og en kætersivung endnu en sådan du med rigtung. Kan du engelsk på samme fem kilometer? Das 100 kilometer arbejde kunne bare er jo ikke på en nat den rosen af ham. Des gælder nogle gange. Isum sarsiaq ummannami angutaa khonwali isum sarsiaqaba malunni aallartitariba taa taanna ingerlall ukiu pingaussaamassakkut ingerlasoq ingerlalluarpallaaqimmugu usorullutaamnuummi aaqassoppa appattut qanu illallatigun katersuunniaqataasut qanuqna itta tsemaappoq ukuaallartut aallartinnatik immaqailaqutta tiksuleqatitilluunni imman suliffitik Aperismavad, arbejde med kilometer i dag, så går det med alle længere, som det bør slå. Det ser mig på 100 kilometer i småning, 100 kilometer i dag, går det med alle længere, som det bør slå. Så er det med mine agilistudik, så er det 100 kroner med agilistudik, arbejde dag. Det er med mine anerkdomme. Nikki tumis tuqaanertumi tuqaanangitsumillu ima nalaataqarniku nappaassuup taassuma qanoruna nalaalluta taamaammat oqilisaaqataaniarlu tuugutaa siunertumayungitsumu taamaat tapeeruusulluta aaliingerpu tismassakkut arputarput kruus paanikkoriarta velittarfittaa tunganarpappugut ikaartarfikkoriarlaa talittarfum uterlugulu taannaa quterput syg kilometer ringer jeg over. Kan I sige, at han også ringer til at med lunga? Ja, det er altid, at han også ringer til med lunga. Det er 100 kilometer, jeg kunne ikke. Så begynder jeg, at jeg måtte nok så ikke dukke op, men jeg så ikke søge, at jeg kunne gøre jeg binde vores sag. Svøtka. Appetat du tut i ligesom jeg sagt på, at jeg kunne nænne lu 24. Appetat du tut i ligesom jeg sagt på, at jeg kunne nænne lu 24. Pizza dårer simmelluni, ikkis simmellet teatok. Agunna affin pingasut ingallarar sullu. Amma uqaluqa tigillet teatpapput. Idu astek timmel tutsil arsluni, ril arsluni, imil arsluni. Tasittar arsluni. Tastakua tasittar tutsil. Agunna takkoppesu appanna vippi. Naam suunam kanuqattu appafippuqutekput. Mere rosakpar der nægnet mange så takkun der imidarslunga der musilarslunga det sidste er bestarslunga der masarslunga ingen slag takpun. Angorsutan nisumopillip. Måske angorsta dem af
angwara halters kilometer sin ilarlung arparerpu amassak unnu sininniarpit unnu na sinissangilanga unnuar naallungarpat tussaunga natsorsultungar unnuaru 5 kilometer angukkit innariartulaissalluga taa ullaakkut arpannernaqqussua 20 kilometer kinulli kinimassna tassuun ingittugut amma 100 kilometer imi rekordsert anguniartussaagatsugu rekordtiliniarsaralula bissanna ja sanqtorju iluutsillua qanarussu aqaguan sapaammi sitsimpari qulinganni nalunaaqqutaq ulloqeqqanut arpanneq naasussaasoq siuqqutilaanguarlugu arpattut ilanguat pilluarpaseqqisoq uqaloqatigaarput inu angunnguaq tassam apuupput yes qanu ippit misigissus nuan assun kisiamartornaqaa qasoqaanga unnuaqpappunga kisiam pausersuarpunga Des pikkunartoojoojoissuuq anguniangaangua 100 kilometerit timedorm nilliasoq qaraasoqalut uninniarit suinnarpinuna iluatsippakka angorustaangua so uppiliringillatsit naitsorsuutigisimaluarpai munna pissikkiartussallunga kisianni kiaqqutaa kius pisoqattaartoojoojoissuunga timera nammatsiullunna ammatsipsin Tiki finu annaq inakiira sakkortoorussuumaan nuannertorussullun taa nukissat utertillutik piaqerqippugut aatte suussaqataabut ya tassa qanu misigisimabit ayyuk kusanartunnaamassarpasumat tis nuannerainu taama nukittutigisut taamarpaqa taamma taam suussigisumik piginnaanilippassuit takulluinuannertaalu kilometer passuarpappuut aningaisarpassuik utersorsumassagut tastaannaguniarpa anguarput luannarluta ullunakkassoorp oyanaqanarussoor tassa naammassivo kakkaak qasusunnguit takuagut so fiatu timersuit arpannikut qanu ippat qanu ilisi ippisi tamattaqasuu kisineqasuuluarlu tamattaqunguilagut assorsuaq qammuun nuannaarneq uqillisimaarneq timi qasunaqat toqutaawallaangila qammuuna uqillisimaarnataan iluartoruussuu tassa 1663,23 kilometerit appassimavaat tamammik qanu issimava ayoqqusortoqanngila kusanarpoq so ingasuppoq 1663 kilometer aguaqatigisullu 54 kilometer inu ataatsip arpassimava tupinnaannartumik ayoqusertoqanngilik isiasoornami alakkaangama arpakkaangama alakkarlu ittusiattu amarlasaqaat isiatusiakkaluarlu taama qunguulaserput qanummisigi aaqqissuisutut tupinnaannartumik nuannersumik pilluarnaannangiittumilluni tuppallinnartu misigiunga ingammi takullu nalunagu qannaalluunnartigiinersuarpallun taama takitigisummut seeqqut uiallunissut sunu taami annernarsisun taamaakkaluart qunguulisut malunnarluni suna siunertaasoq nalunagu taama tupiumassuseqarnerat assorsua tuppallernerpoq pilluaritsi quin quinarussu ша нуумиарпаттут инуисисситраавит километерпассуисут нуннориунгаяссуит арпареерлутик умманнами нууммилу маанна кетерсаат паасиниалерпагут антоним питерснаамма мика люпарт тикиллуаратси кана утакеккиссиннаавиннарпунга мика умманнами нууммилу канор аннертутигисуник нериуффикатту фиантуни сиссависи
Umana minumi luar betul, sinar suit kecer suka gut imaput. Huna fiar mesti tuin fiar no cah kon hal fiar sura. Esah esah tato suar ni aksi amedi si umana minut imisinut esah tato suar ni aksi aninga asak pesuit tuno tusin tinggal tuin dat. Apa kerja saya sih antut? Ukir tu sian tamu tu aku susuk sama apa sih? Ya, desa ukir tu sian ni mud mika tu biar saya pun amma amma nari usut a sinari sinari am tamu siap siap mau mat tamu tu nari fikir tu fikir kat susun yang susun apa tu sana? Angut saya konvol nasi afir usuan ni aku uming aku susuk sama isu masak sih ruwok. Jamen, hold da op, hold da op. Det her indslag, vi lige har set, det her 24-timers løb, det gav så 194.430 kroner og 70 øre. Helt fantastisk, hold da op. Jamen, og det er, beløbet dækker både Nuuk og Uummannaq. Ja. Mika Løbert. Ja. Ja, ja. Jamen, altså, dejligt indslag. Hvor I løb og løb og løb. Anton, er din krop kommet hen til hægterne nu? Jeg er klar igen. Mika Løber, har I planlagt noget i retning af et nyt 24-timers løb? Eventuelt til Nariufik, eller måske til andre arrangementer? Ja, som Anton sagde, er vi allerede i gang med at planlægge til næste år. Om det bliver til Nariufik eller noget andet, kommer snart. Havde I regnet med at samle lige knap og nap 200.000 ind på det her? Jeg har kun drømt om, at det skulle være så stort. Så at se, at vi har samlet så meget, det er bare fantastisk. Stort tillykke med det. Vi glæder os til næste år, hvor der måske bliver flere løbere. Det var nogle af 30 løbere i år, ikke? Ja, lige under 40. Ja. Trods kort varsel, så vi regner med, at der kommer flere næste år. Stort, stort tillykke, og tusind tak til Uummannaq, som også har løbet det her beløb ind sammen med Nuuk. Der er meget lidt, du siger. Diamantinne, du siger. Ej, nej. Der bliver en sin nyt, du må bare slet ikke ud, dem ikke er det, der. Yes. Grønner ud, så. Grønner. Ja. Det så du lige... Ani kan jeg sige, at du skal sørge for at huske dig. Kan jeg finde nogle ting, du ikke kan lide? Du bliver så mange andre besøg. Uppen er mange andre, når jeg uppen er sin der slinger mange andre i det andet går. Kan du ikke på nummer nummer når jeg fik det ud? Nu ender der er nok så tørt nu ender. Ja, det er. Kan du ikke tage sin jakke besøg på nummer? Og imand mange andre i det andet ting der går nogle. Siger noget for en af rasslet, at der er en af rasslet af sindersling. Man er ingen af hun, at det er sin andet. Giv siger, at det er ingen af hun, at det er ingen af de ting, at det er så ret dagtigt. Am med rasslet af dem, men hvad der findes af punkt, der er godt af ham. Hvad siger du nu til Søvigsigit? Nå. 20.295 år. Altså, på dato, så er det her, siger du, 20.000 kroner, 10 uger ud. Yes, vi ser ret til på det her i dag. Ja, og det var Uummannaq, Nariufik Uummannaq, der har samlet simpelthen 20.295,95 kroner ind til 95 øre. Ja, ja, stort tillykke med det. Vi slunger til. Ja, Ayuna Bisasse. I får sådan et silver til at tage med hjem. Ja, Sulisluare Silo. Ja. Ja, ingen tager det så mange år, grøn og sur. Du ser nu, ingen slagter ind i sækket, der måske. Hej, kan du meget trappe ind? Ester Jensen. Ester, Amma. Annie Kirstine Olsen. Ja, mange af mine dage er også, kan jeg slage alt sig. Nu min gang ned på sig. Appe. Kan du nu min kættersøen i op på sig? Og gå bink op til til lidt tidende, kættersøen er gået så i dag, den nu til dig på. Nu, når jeg fik Udakkesing, udakkesing i det gode tigo.
50.000 kroner. Altså, går jeg over i sur. Så kan du da rævne dem, men der under. Nej, under du. Stiner min. Ej, under bisar se. 50.000 til du nye sikker se. Går jeg over i sur. Bisar til. Og det var nede i fik. Ja. Ja, det går lige lidt hektisk for sig en gang imellem. Det er nede i fik i Nuuk, der er via bingo og spil på anden vis, har nået et beløb på 50.000 kroner i Nuuk. Stort tillykke. Vi slår ja, til. Næste, det er... Hvem er I? Ja, men vi er Team Rynkeby, Grønland kan man sige. En del af det færøske Team Rynkeby-hold. Team Rynkeby er jo et cykelhold, velgørende cykling, som hvert år cykler til Paris og indsamler penge til syge børn med kritiske sygdomme og herunder kræftsygdomme. Så vi cykler hele vejen til Paris, og så i forbindelse med, at det er 10 år siden, at det færøske Team Rynkeby-hold var med for første gang, så vil man gerne lige promovere det til Grønland. Så i den forbindelse, så deltager vi på det færøske hold, har vi lige deltaget, men repræsenterer Grønland. Okay. Hvad hedder du? Jeg hedder Arche, og det er min kone, Søvland. Så vi har cyklet hele vejen, ja. I har cyklet til Paris? Ja, det har vi. Jamen, hvordan kan det lade sig gøre? Ja, men det kræver selvfølgelig, at man træner op til det. Og i den forbindelse, så har vi lige været lidt testkaniner her i Grønland, og man kan træne op til cykling her i Nuuk. Og det kan man godt, men det er lidt hårdt, for det er lidt koldt. Men vi kom igennem det, og belønningen kommer så til sidst, når man så har gennemført det. Ja. Ja. Er der så et Team Rynkeby i Grønland på vej? Ja, men det er så ligesom det, vi har prøvet at promovere lidt. Vi har i hvert fald vist, at det kan godt lade sig gøre i hvert fald, selvom det er hårdt. Men måske får andre lyst her nu til at deltage enten på det færøske hold, eller på et dansk hold. Der er mange hold, jo 50 hold eller mere end det. Så det kan alle grønlændere godt gøre. Nu har vi banet vejen i hvert fald. Ja. Så. Jamen altså, nej, hvor er det spændende. Altså, jeg kan godt tænke mig at vide, hvilken cykler og sådan noget, men det må vi gemme til en anden gang. Hvilke cykler, der er bedst til sådan noget langdistance halløjser. Hvad har I med? Jamen, vi har en check med, og den er... vi har indsamlet nogle penge her i Grønland, og så en stor del af det, der så støtte fra det færøske Team Rynkeby-fond, som også vil støtte vores grønlandske venner. Det vil de gerne. Den ser sådan her ud. Hold da op, 70.000 kroner fra Team Rynkeby i Grønland. Hold da op, hold da op. Det var rigtig flot gjort. Den er til børn med kræft. De øremærkede. Ja, det er det nemlig, ja. Til børn med kræft. Ja, okay. Jamen, det var dog fantastisk. Jeg siger tusind tak på Neriofiks vegne. Ja, og I skal også have sådan en guldting. Wow. Ja, ja. Skal vi bytte? Ja, vi bytter. Ja. Og tusind tak for det. Ej, hvor var det flot. Hvor er det flot. Ja, ja. Og glæder mig til at se folk cykle for Rynkeby. Ja, hej. Wow. Manna, i den gode sjæng, det kunne så godt have sagt. God aften. Kræftens bekæmpelse i Grønland. God aften, Grønland. Vi vil her fra NGO Supply gerne donere nogle penge til et fantastisk stort stykke arbejde, der bliver gjort i Grønland. Dagus. God aften. Dagus. Wow. Betatok der nær til i der mand i Norsomi. Betatok på sjupet. Ach, betatok sjuit. Sjukkidok tatok på sjuit. Kætter sin hjælte med sjuit. Ja, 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 sjuit. Am när det går för dig. Så väl mjöm mjöm om jag. Ja. Kisen ni. Och nu men nana andra med den i sorsom du ska gå ut då. Är ju det. Ilanda. Ja. Sen det semi i sin nautik med din nasut man i den sorsom kan du med rätt sig ut. Annak är ni i sluen nachtor till sluakusjuk.
det sjovt i vana, det er nok også det sjovt af mig ingeligt. SMS'erit stop D. Time præmie. Sjævlsang mod. Økkøen i akadalutit. Katarsuen er nødt til at bruge sig søsag og gå. Der er mig selv til at lukke SMS'et godt under med sit tænder mod beredelsag ud. Du sags, at du er så fedt overindig i mig at gavne sig, hvis man nakker sig ud. Selv du et i mig bare sin hjertelukke. Selv du 1800 mod SMS'et godt næste hos sin nærvet. Du sags, at du er så fik imod mig lukke i mig i sig sin navutid. Du sags, at jeg gik alle mod i sig rigt. Råberne råb, at der er dungerne i middag i mig dårlig. Mobilivet når mig er alt lukke. Arbejdsagerne er til gulv i sig man nær lukke. Ingen slag rigt dårlig. Du sags, at du er så fint ud, at ingen er sat nu kunne sætte tid af mig til at sige sig dårlig. Ingen slag rigt dårlig. Kortivet når mig er udslag, at du kunne nærfisse sig. Kisit tisitlu, kulam nari sudasuset, ellariarluvit, agiligit toru. Agilinerit iluet tippet, agilisimanammut uppelnarsaet nuissaa. Pojana kraftsimut agiuinjallnammut, tepelsasuigavit. Tämä on niin puhut, koltsen tarvi. Siangut toksuupui nyt röönäk, tok 67-83-mut. Rini soksuida, että Jusof manet retiiva, kan oppa unnummenna. Nu er det rart, siang, siang og tilsætter på, nu er det.
Sumingan ni ang nopet. Kanak, asyad, ilulisset, luk, pamiyot, kagwa, pisaksyag. Ukarituwa ka nopet, imikulang takpet. Iya ilay, unasyok po. Namin na kaftar si Matlutik, kisya anigoy si Matlutik. Kuya niya Matlutik, misigin na katalutik lang, tapos niya nang mo, pagkatao sa lut, noon na ako siya, tapisin na kami. O kakasuwa siya na siya kanawa pa? O yung noon na ito, suwak. Yes, kuya nak. Yusuf yung kuya, o kanu sa kanan siya amilin? Makam apasuri na ito ko ma, hi. Hej, hvad hedder du? Lali Bertelsen. Lali Bertelsen, Lali, hvordan går det her? Det går rigtig godt. Ringer folk ind? Ja, det gør de. Hvor ringer de fra? De ringer lidt om forskellige steder fra. Jeg har snakket med nogle heller fra Sirabaluk endda. Ja. Ja, ja. Hvordan er folks humør i aften? Det er rigtig god stemning, det synes jeg. Ja, ja. Og de vil gerne donere? Det vil de. Ja. Og det er rigtig dejligt. Ja. Ja. Hvordan er det så at sidde og taste ind og taste ind? Det er rigtig godt, også når man ved, at det går til noget godt. Yeah, ja, det er jeg rigtig glad for at være med til. Det er rigtig dejligt, du vil være med til det. Ja. Og fortsat god indtastning, hvad hedder tak. Det? Tak. God aften. Ja. Ja, det er så meget, der kunne sige, at jeg var i nu bagudsygt om, og at du sidder til. Nu er det så, det er vi. Nu er nok på sit dårlige så meget næsten i dag. Det er samme i mat. Ulla på bort, i slagulukken i landet godt. Der er vel om, du så som med ud, man er rig om, der stak og aning af sådan i sattut i sattut i mat. Når du sådan der inde, så ulla katas ud. Når du til slis ud, og alt det der. Ja. Ja. Og alt det der. Så, og alt det. Ja. Det er så, man Mani, kan du indersøge det? I mit kort, du er det i landet, og nu man sidder ret i sagt på Tora, der er navn på dig, du er lige på. Ja, vi skal op på sofaen op til Tora. Og husk lige, at, at når samtalen med Tora foregår på sofaen, så kan I slå over på KNR2, hvor der bliver simultantolket til dansk. Og nu skal vi til Ulysset. Og vi har forbindelse med Ilyset-beboer, 33-årige Belinda V. Lange. Hej, Belinda. Hej. Belinda, du har også en historie at fortælle, fordi du desværre også er blevet ramt af kræft. Og det er korrekt, ikke også? Ja, det er det. Kan du fortælle lidt om, hvornår du fandt ud af det? Ja, da vi boede i Nuuk, var det på kollegiet, vi boede sammen med min daværende samlever. Og for en længere periode, så var det min krop, som opførte sig lidt mærkeligt. Og selvom jeg dyrkede sport, og jeg blev hurtigt træt og var meget konstant tørstig, og min krop var ikke, som det skulle være, og jeg gik ofte til lægen, og de skættede så til, at det måske var noget andet, og så fik jeg Pamol, og du har det godt nok, og så videre. Din krop er sund, og så videre, så du skal ikke være bekymret. Så jeg var ikke særlig bekymret, bare drak masser af vand og spiste godt, men det blev bare ved med at være sådan. Så om aftenen, så da jeg skulle til at lukke CrossFit-centret, så var jeg meget træt, og jeg orkede ikke at gå på indkøb eller lave mad. Og så jeg spurgte så min mor, om hun havde lavet noget mad, og hun bad mig om at komme, og jeg kom over til hende, og det var så tæt på, det var nærmest under en kilometer, og jeg var så træt, at jeg tvivlede på, at jeg ville nå frem. Og så da jeg så nåede frem, så fik jeg noget mad, og jeg talte ikke særlig meget med min mor, og lagde mig på sofaen og så fjernsyn. Og fik et tæppe over mig, og så kan jeg ikke huske resten. Og da jeg så vågnede igen, så lå jeg på sygehuset, og der var en masse læger rundt omkring mig, og det viste sig så, at jeg 5 gange havde
haft epilepsianfald. Og så begyndte de at undersøge mig nærmere bagefter, og de tog røntgenbilleder og fandt ud af, at jeg havde en tumor i hjernen på størrelse med en tennisbold. Og jeg blev så sendt til Danmark sammen med min mor. Og der på det tidspunkt, da I tog afsted til Danmark, hvad skete der så? Så vi blev meget hurtigt ført til det sted, hvor jeg skulle behandles, og vi vidste ikke, om det var en blodprop, eller om hvis jeg skulle under behandling, om det ville gå ud over min huskeevne. Det var jeg lidt meget, det var jeg spændt på, og så blev jeg behandlet. Og så, jeg kan ikke huske, hvor lang tid det tog, men vi ventede, og de undersøgte mig overalt, og da vi så kom ind til lægen, så fik jeg så at vide, at det var, at det, som de havde taget en prøve af, det var kræft. Det må have været hårdt, og når man er så ung, og så får sådan noget at vide, for det er jo en sygdom, som ikke er god, kan man sige. Ja, dengang var jeg kun 26 år gammel, og det jeg kunne se, og det jeg havde hørt, så var det sådan, at dem, der bliver ramt af kræft, desværre ofte ender med døden. Så det var det, som det første spørgsmål, der kom, så spurgte jeg lægen med det samme, hvornår skal jeg så dø? Fordi jeg havde ikke andet at spørge om, jo. Og så var det kun i 4 uger, at jeg havde mulighed for det. Så jeg prøvede på virkelig at holde modet oppe med livet og tage dag fra dag til dag. Og til sidst, og i løbet af et par dage, så bliver jeg 34 år på søndag. Der kan man se, Belinda, som du selv nævnte, så var det et chok. Det lød som et chok, så jeg følte det, du sagde, og det, du fortalte os. Hvordan det må have påvirket dit liv meget. Ja, det har påvirket det meget. Det var en øjenåbner, tænker jeg ofte. Jeg vil ikke tænke på det negativt, fordi livet er jo blevet bedre, jeg lever sundere, og min krop varetager jeg således, at jeg lever et sundt liv. Derfor på nuværende tidspunkt, der er jeg meget tilfreds med livet, og vi tager ofte til konkurrencer, og så jeg kører mit liv sådan, som jeg gerne vil, som studerende, og nu har jeg så arbejde og dyrker sport og sådan. Så man er taknemmelig for min familie, fordi de støtter mig. Så det er sådan, at kræftsygdommen du har besluttet, at den skal ikke styre dit liv, din kræftsygdom. Jeg lever med den selvfølgelig, og jeg anser mig ikke selv som syg fysisk, fordi den er stærk. Belinda, du har også rejst meget. Du rejser meget. Kan du fortælle lidt om det? I marts og april måned, der var vi til Nepal og tog på fjeldvandring fra Ilulissat, 9 mennesker, da vi tog afsted. Og vi skulle have været 11 i alt, men vi tog så afsted til Nepal. Og alt var jo nyt, kulturen var helt anderledes, og maden var anderledes. Så det var en uforglemmelig oplevelse, og det var en dejlig oplevelse. Der kan man bare se. Og der var så et kæmpe fjeld på over 5.000 meter, som vi så besteg også. Selvom de andre to
ikke nået toppen, så var, havde vi et godt sammenhold, og det var dejligt, og vi opmuntrede hinanden også på vejen. Der kan man se, det var et stort mål at nå sådan et kæmpe fjeld og gå på den. Ja. Belinda, kommer nogle ord til dem, der er blevet ramt af kræft? Nogle forslag? Lad være med at give op. Livet er jo dejligt, og gør god brug af den, og vær altid fyldt med håb. Og så elsk dem, I elsker. At det er nemmere at leve fra dag til dag. Sådan tænker jeg i hvert fald. Det er dejligt. Belinda, vi lange, mange tak skal du have, at du også besøgte os her. Og vi ønsker dig alt det bedste. Mange tak. Det er dejligt at følge med på tv, og jeg vil følge med os videre. Erik Kruse Hansen, vil du have ret? Og gå op på dit. Det er den første teampræmie, vi lige har fået trukket vinderen af. Og det blev Erik Kruse Hansen fra Nyagonnet. Tillykke med det, Erik Kruse Hansen. Du har vundet et telt, du har vundet alt muligt. Vil du have ret? Det smager, du lyser. Jeg kunne nå, du lyser. Det skulle det, du har nået. SMS stop i, at den fjerde simut. Er det så sygt rapid? Det så stop i. Stop i med kogasat soppe soput. Er det langt op med fjernsynet? Royal Greenland i min gang, så kunne jo ikke. Hun er jo kunne jo ikke. Så med dem tiki du det shit. Med det tiki du. Eller he. Stop i. 18-4 simut sms'er ud. Ugoa, gulinut, det som er gulisok, gulinut, nalnav til sopud. SMS'er ind. Stop. E, timepræmie, abbanut, gulin i akadalutit. Yes. Mani, burak, du kan sætte dig op, unge. Sivsler. Hej, kan du trappe ind? Sorinæget. Sorinæget, som ingen andet. Nu mingen andet. Sutterappen nu mænda. Uigalo, der baserer os og slutter 5.000 kroner mig. Altså, grønne og øresok. Sorinægud, Anton, ikke du? 5.000 kroner mig. Grønne og øresok, 10 år. Ja. Det er der, så er det jo. Amma uig, går jeg til 9 år. Yes, altså, 5.000 kroner. Så rinder mit andumil. Du har sorg. Og i gang i lærte du lapper, eller? Det er så. Og nu men han ikke har sin på YouTube, der er ikke en utrolig magtlug. Og i de sager, hvad kan jeg sige om, at når du har noget, som er med de sager, som er svært, at de dagene så rækker. Erik, han dulser mig andet, pisse. Det er sådan, at Israel er kommet med mig. I dag så til noget, som er den her sager, der er sådan meget. Når du kunne tænke, at Israel er kommet med sådan noget, hva'? Israel er kommet med sådan noget. Sinos han ikke tænker sig på nogle kattefier. I du sådan en slags med far på. Og nu man så trak på sig. Så jeg giver trak på mig. 5.000 kroner. Nå jeg sagde det. Kroner, jo svag. 5.000 kroner. Israel er blevet kommet med kattefier en gang i du sådan et. Han døde der vist kroner og svag. Du har svag. Under ham bilder sig var sig. Yes. Ni bilag så alle så tog i dag, at bisen er så betyder, at nu er den sikker lort. Ja, ja. Ja. Burak, det er der var Amma. Sorry, du er ikke tåret til os. Sorry, Nam, Anton, ikke. Du er ikke så. Du er jo meget papput. Yes. Ja. Ja. Ab. Det smager, Amma, at ingen er sådan i periode. Som ingen andet bedt.
Inuit Mingani, to the Farfitiningani. Mani numi po. Abi, numi as a frappu. The person was push him on numen. Yeah, up get to fit, no if you get to fit, the person sonier so unumo de herpo. Can you get a sonier pismadun cano to Nisuto Tessami? To Nisinu numen canoak supis you. A ding a sumsum to New Sarasago. Pissing it up. It up. The good to go. Abi, sir. Inuit, 30.000 kroner. Men der tror jeg, at der er nær siv. Tiggo der, ja, stille mod mikrofonen, den nye flue. Yes. Ja. Hej. Unden Billa Savassi. Hvorfor har I valgt at donere 30.000 kroner fra Inuit? Fordi kræft er en svær ting, som jeg næsten alle sammen bliver berørt af. Ja. Og det er en svær ting at komme igennem for dem, der bliver ramt. Ja, så, så jeres virksomhed har øje for den slags sygdomme, kan man sige. Noget, vi gerne vil støtte rigtig meget. Ja, ja. Vi siger tak fra Nerifik for alle de mange rare penge. Tak for det. Yes. Steffen Petrusen, som ingen er bedt. Når jeg fandt den i midten. Сюдэрсүүсүт сулиагаамик илаатаатсимиту илаасулисут таа аллафимми нукарлэр салуннерпаак мангартиппаат апсоорунами суу тестаматаарпасикками ап я канаруна нассарпит пиуму таалтэрсүүнтүн туннусүугут таамаалиорпуут кэумиссаарфу руллуута сулиффи карфинни алланит инуннилла аллани тунисинеруниссамит Napasum kiko tamam tamas inungin na migit kanwaliw sa kataya kata. Og her er det Nuna Fonden Steffen Petrusen. Det er et godt stort beløb. Er det noget, I gør hvert år nu? Ja, det alle de gange, det har stået på, der har vi givet 50.000. Så bestyrelsen, der er på arbejde, nogen er til møde, nogen er på arbejde, har sendt den yngste mand og den tyndeste mand på kontoret i dag. Jeg kommer med 50.000. Jamen, det kan vi da godt se, at det er den mand, de har sendt. Tusind tak skal du have. Øjne, bare lad dig gulde til selv. Hvornår så? Ja, uagud så, Kroianer. Når du fik, at du fik dig, kan du sige andre med aninger af sit isers til dig, så må du gå af dig ret dagt ud. Til du sørger, som ikke er så sorteret af, til du siger under 2022, kan du sige andre med aninger Get til slut 4.632.050 kroner i så tid rapport. Der man i mit mand mod kan så sætte en gang i med at der rapport. Kraft til mig knap bare med at se mig sådan et lige kært. Get til slut 7.742.500 kroner det så kan så sætte 19.14% til at der rapport med logik. Because sana nyt 7.82% til at der rapport med bud. Så de så andre mod 8.76% til at der rapport med logik. Alle forandrer mod 4.64% til at donne rasse med logik. Alle forandrer mod 3.57% til at donne rasse logik. Kukunner sig under mod 2020-2021, du kan tage sælge an i 3.85% til at donne rasse med bud. Sig der sig under mod lov an ingen sagt ud til 5.5% til at donne rasse med logik. I slår svart an simpelthen lyder 2 millioner kroner, det skal kan tage sæt 51.22% til Ikke godt til en rasimatlutik. Mange muslønninger er set, kan tage sætte sin ned i vejret, siger under mit mand mod 15.057 kroner. Ja. Mange på et kålcenter er fem i. Det er noget, der er på et kudikidu af gang i dag. Man kan tage sig bare sin hjælp på ud. Når man har kunnet på grund af at det er uenig. En ingen er set, kan man nok til at sige. Hvis man nok til at Victoria Lunge Martins er beredt af Savara. Der siger det sig, BD er min gang nede på sundt, men når du er lidt syg, er det ikke sådan, når du er lige så udløs. Når du er akkurat, kunne det give dig en kredsigt i sig til simpelthen på 2.748.829. Det er sigerne, der er meget lignere end i 2,4 rapport. Det er andre dunge af tjerput. Andre dunge af tjerput. Andre dunge af tjerput. Ja. Yes, det er så meget nemt. 2,7 millioner. Stine, det kan den da.
Ja, i aften er det Victoria Lynge Martens, der sidder på pengekassen, eller det er BDO, revisionsfirmaet BDO. Jens Madsen, her den første time, har I fået talt sammen, hvad der er kommet ind? Det har vi. Og her klokken 21.00, jamen der er vi jo sådan set over på hele 2.748.000. Og det er jo en 300-400.000 mere end på samme tid sidste år. Så det er jo helt fantastisk. Det er det. Hvad det her beløb, det dækker både sms, der er kommet ind og... Det gør det. Det dækker det hele. Det dækker det her for callcenter, det dækker sms'eren og de her checksbidrag, der er kommet. Så det er totalen her på klokken 21, ja. Hvordan ser det ud? Hvordan kan I følge med? Jamen, vi har jo forskellige programmer, vi sidder og lægger tallene sammen fra. Og det gør vi løbende, så det går fint. Det gør det. Så I kan faktisk følge med minut for minut? Det kan vi, ja. Det kan vi. Men 2,748,829, så står det tal, kan jeg slet ikke nævne. Et lidt. Ja. Victoria, der sagde ikke også borgsøjt, især noget renom med din nærfrivis, ikke? Jeg tror, der er sagde til rapport med din nærfrivis, når jeg var ud kolsindar med mot senere, du er ikke livet der. Der er vel om, i ekkert slutt, ikke sikkert mig tunisis ud, når jeg lagde der med alene rande. Om, der kunne sådan, at jeg var sulit, der kunne du rette så, om sulit, der ikke længe ringe i det. Det er mig på, kan jeg så sætte sulit, at jeg måske længer op. Bissinger nok. Utrofer, rigtig god appetit, grøn og svar. Ja, Stina. Rækket, er hvad der på gik? Bare med lidt mere. 2,7 millioner med sikkerhed. Kan I sige, at I den gode siger, at I ikke er gode, at I ikke er sinder i semil, mange af nil, det kunne så rette om alt. Men sinder i semil, det kunne så rette ud. Det siger mig jo ni, hvis I ikke er gode. Og man sidder rettet på ude i P.L. Petersen, sidder jeg ikke er gode. Vi skal til Sissi Mjøt, hvor lederen af Kulturhuset Dasaralik, direktør Inger Eriksen, helt selv, altså ikke som direktør for Kulturhuset, men helt selv, lavede sit eget indsamlingsshow. Vi skal se, hvad hun har lavet. Det er mange andre op undvendig, siger jeg så søs og gætter søen i andre, men det er bare så søs, og det er særlig med, når jeg er nærmere med det. Hvis I er fedt, så vil jeg for at fylde, at du næste dig, at nu ender som en islet dag for som et slut. Man kan dage til en rapport, når man slut. Man kan dage til en rapport, men ikke du næste. Men ingen ikke lov at du næste slut. Kan der søge en anden mod, det bare så søge sådan, at hvis jeg er en rasse med sådan, at ingen er sagt dig, når jeg er fedt, kan du fjerne ud. Jeg slet ikke det sagt på, det bare så søge sådan et slut, eller på William Olsen, nu lige alle. Jeg må have nu gør, der med det gode med, så det er samme. Kassanato så ingen som sig svitterne nu kasset i de jo der kunne tage han om det er med isseva eller der må der kunne tage det op når jeg skulle en ny option der sker så når man ikke tager sønne at gå kram med ulelena med det passer søvok man nu det passer søvok i sønne I passet TV kun islag af slagetin rammet, kan jeg synes, at der er nisse i lavet som min rasluni. Kraft til mig, der kunne jeg nok med, når man du er særligt, og kan du nænge til, på lagt og en rap, og kan du tage i med til, ulig lænder til, at du til sødt i sin mig. Jeg skal blive over for, jeg kan som nap. Når passet mig, så når passet mig, så er det ikke der, jeg har gjort over for sig. Der var du med, at ikke du må være med sådan. Ikke jo sin navn, der er jo mindre. I gjorde nogen næste mig, og der gik nær, der kan der søgne jer, der er sådan næste op på et bingav til retter. Sofie Boresen og Rapport, der er med med slu, kan der søgne jer, når måtte bare så søge jer. Der måtte jeg ramme, at jeg er sådan en lager det tid. Og næste ramme, at jeg måtte tage, at jeg er sådan en Men jeg har taget så, at der er med, du kan tage svinde af dem. Så hun er med, og der kan jeg tage sin dag inden min. Kutler sig ikke engang ikke om det gamle sim. Det er med, der kan mye lyse, at der er galt.
aningaasat katersornerartut eqqugaasun katernerattarnerisa saniatigut aamma nappaassuuk akiorniarnerarnaani ilisimatusarnernut misissuusarnerpassuarnullu atornerattarmata tamakku rutti luungi leenartip aamma pingaarutiqarsorai inerijartortitsin issartaanna aamma pingaarutiqarami aamma ukua nappaami tassanga atuisut iluaqutigissammassu tassitaanna qartsaatigiuartarpaa tisaanna Mani sisimioni atsau so ta ta katsigittunut ilahunga ampe qisimingilanna tas apakan to katsigilluta ta persorsorpa ta persorsivena qa Manga neriartortut nerisitinamminna kilorpaat pisarnartullu nerisassat tunissutaapput katersuiniarnermut ilapittuutaalluarlutik Inga Eriksinillu taamatu katersuiniarner aappassa maani ingerlakkamiuk soorunami pissuteqarpoq ikiuerussussuseqarner taavalu aamma Nelunagu qanu artornartigisartoq aqqusaaga nammini aama malugeqqissaarnikuullu tas ikiukkusunnartoruyussuuvoq taanna misigissuseq pikkunartoruyussuu taamatut iliuseqartun innerip uqaatiga tuniserusuttu amerlasorsuunissaat ukio manna iliuseqarfigiwallarisimanagu tuniussiniartut annertunerussumi aama iliuseqarfigiinginnakki namminneq kayumissuutsimminni tunniussinissaat anna ujartornerullu kisianni aamma tunniussisut naammakutsorpu tassami sunginnermingaani wa eqqarsaatigiuannarpara sunginnermingaaniik angusaqarluarnarneruyuaannarpoq tunniserusussinnaasunulli saaffiginneqattaarami pisarnertut tepersersuirusuttoqarluarsimavoq uqittuaarsuuvoq saaffigisakka tamarmi angaapput taavalu aamma nuannaartut tunniserusuttorusuuppu tamarmi Unnullu qitinnertaqalaartariaqammat erinnanik arlalinnik kaumissutsiminik appisimaarpo Frederik Enoksen. Nappaassua eqquigaangat aliasunner misigissutsillu aqqusaarneqartarput soorlumi Liina Maria Kristiinalu tusarnerluinnartumi erinarsuami eqqaasiinneraatigut appisimaartullu ataatsimorlutik naggasiigami eqqaasippaatigullusoo nappaassu kinaluunniit eqqorsinnaagaa Dejligt at se. Og nu er det gennem Messenger, vi har kontakt med Inger Eriksen. Hej Inger. Hej. Den idé, som du har fået her, og det er ikke første gang, du har fået det. Kan du kort fortælle om, hvordan det er forløbet? Det var sidste år, der tænkte jeg, at måske i stedet for bare at sidde ned og kunne gøre noget, før i tiden, der var det sådan, at for mange år siden, der lavede jeg en film om kræft, og sammen med min bedste ven, og så min tante, som var syg på det tidspunkt. Og jeg vidste ikke, hvad strålebehandling og kemo gik ud på det tidspunkt, men jeg vidste, at mange mennesker heller ikke vidste noget om denne behandlingsform, og hvordan det er at være i Danmark og blive behandlet
eller i Nuuk. Så for at få folk til at sådan at vide noget mere om, hvad det er, så lavede jeg den film. For det er en del år siden. Jeg tror, det var i starten af 2000. Og så i de sidste par år, der er det også sådan, at min mor også gik bort af kræft, og min lille søster døde også af kræft. Så begyndte jeg at tænke på, måske skulle jeg i stedet for bare sige noget, at kunne gøre noget. Og så sidste år, der fik jeg den idé, at måske kunne jeg arrangere et middag i Etasaralik. Jeg er jo selv direktør, så jeg kunne bestemme tidspunkt og så videre. Så da jeg så fik lov, så, og da det var en mulighed, så arrangerede jeg et middagsselskab, hvor folk kunne betale, og om de kunne donere mad for forskellige firmaer rundt omkring i byen, og så kunne donere penge på den måde også. Og så lavede du det så igen i år, det samme arrangement. Ja, det lykkedes så godt sidste år, så jeg vil gøre det igen i år. Og i starten af september så arrangerede jeg så en middagsaften, efter at have forberedt den. Jeg var ellers alene om projektet, men man kan jo altid gøre noget. Så ligesom vi så de første også, som også havde gjort noget selv, selvom det var i småt, eller også hjælpe til i aktiviteter. Så der er altid nogen, der kan hjælpe, og der, man plejer jo at sige, at jeg vil være med dig. Inger, før vi nævner nogle tal, frivilligt arbejde, hvad betyder det for dig? Hvad betyder frivilligt arbejde for dig, Inger? Ja, den opfattelse, at det er vigtigt for mig også, at man her i vort land med 56.000 indbyggere, og så når man så tænker på, at folk, der bliver ramt af sådan en sygdom, og der er så mange af dem, når man tænker på det faktum også, at medmennesker, som så har man det nemmere ved at hjælpe, når man har folk nært, som også er ramt, og så det med frivilligt arbejde, det er noget, som jeg har haft, siden jeg tænkte på, at når man donerer penge, eller folk, der donerer penge, eller laver indsamling, så synes jeg, de er irriterende i starten, fordi alle de her penge måske ikke kom de syge til gode. Men det sidste par år, der er jeg så begyndt at tænke på, at det er okay, at man har et formål med de penge, man donerer, og så bruge dem. Det ville være smart i hvert fald, hvis man kunne gøre det. Og så begyndte jeg så at tænke på, at jeg vil også være med og donere og hjælpe til. Så nu kommer det spændende tidspunkt, Inger. Hvad var resultatet af jeres indsamling i går? Vores indsamling var kun en aften, og de penge blev til 110.325. Det opnåede jeg. Der kan man bare sige tillykke med det. Tak. Inger Eriksen, mange tak for, at du også kunne deltage her i aften, og ønsker dig det bedste. Jeg håber, I opnår gode resultater også, og har det mor jer her i aften. Nu er der så musikere, vi skal lytte til, og det er bandet Inuk. Værsgo. Saint Marie,
SMS'erit stop A 18 Simon rejsegavekort til mig et koenjager der sluttet. SMS'erit stop B bidden islu et koenjager der sluttet. SMS'erit stop C umiet til at mislu et koenjager der sluttet. SMS'erit stop E time præmie abbanut et koenjager der sluttet. Yes. Kun til vi var uden bilasokati endnu kun berettige sagt ingen ortige sagt kufuskuri med sytterenaksokatiet. Det var en smuk sang med bandet Inuk, og det var Kofod Skoles sangkor, der var med på det her nummer. Det lød så smukt. Ja. Vi skal have nogle donationer. Første gæst her er fra RAL, Royal Arctic Line. Ja. John O. Ja, jamen, vi kommer jo, og vi har samlet ind i løbet af de sidste par måneder. Og der er fra hele firmaet, så samlet ind, og det medarbejderne har samlet ind, det er så blevet fordoblet fra Royal Arctic Line. Og det er så blevet til 34.227 kroner. Og foruden det, så, hvis præmien på sms, på båd og bil, bliver vundet ud på kysten, så donerer vi også fragten på den tur.
Okay, så når bil og båd, hvis den skal sendes ud på kysten, så er det jer, der betaler? Ja, hele vejen. Det lyder godt. Jamen, jeg tror bare, vi havde en hilsen herfra fra Royal Arctic Line. Det er mange familier, alt det her, det pårører. Og vi har også selv mange, det pårører, fordi vi er en stor virksomhed, og vi rammer hele Grønland. Så det var bare vigtigt for os også at kunne donere og hjælpe, fordi vi har en fælles kultur hos os, hvor fællesskabet kommer først. Det er rigtig dejligt. Tusind tak fra Nerefik for 34.227 kroner fra RAL. Tusind tak skal du have. Royal Arctic Line med, så kan der altid være svar på det. 30.000 til Nerefik, du nysger straf på. Kan du redde jo også? Endnu et, der måske skulle finde Arktalet, Gatsersøen i Gruppe, der var Renoma, Royal Arctic Line med en gang der meget grafating oppe. I det slugo. Abe, så. Kan jeg nævne mig, at du er i jobb, så du kunne bide dit binde det sæt, der er du umiddet til at næsiv noget af gitter i det sæt, du næsiv tilgiver sig. Så, kan nævne mig, næsiv sæt, så slå sig sig mig ud, der var ud af gitter sæt på den. Du kan så, gå ind over så, under, når vi engang nærer sig. Abe, der er mig sæt. Ja, gå ind over så. Yes. Der var du klæde. Som ingen andre, du med der var ikke sådan meget. Kan du også rappe det? Så er jeg sådan sin. I det bliver tørt som. Som ingen andre, præcis. Nemlig så godt du så altså det altså at der er ingen andre. Ah, kan du du nu sige så meget, præcis? Nej, ikke. Wow, nemlig så godt du så altså sådan det der. Sådan det. Du nu sagde det så på 1.995 kroner. Røn af så. Ja, til gode dage under. Anna Bissasse. Og jeg nåede jo så. Ja. Godt, du har ikke været nok så i dag. Og så har jeg. Kunne jeg nok? Så dejligt. Der er ikke unge til at svare. Du har mange på dig, du har mange af mit dig. Ja, så. Kan du have trappet? Andrine Jensen. Så min gang ned. Bare min gang ned. Bare min gang ned. Ja. Bare min gang ned. Kan du have trappet sin hjertet på sig? Når du fik, kan du have trappet sin hjertet? Og så binger sig, at der er nok til bankerne kan tage sig venner der på, der kommer ingen senere end kan tage sig virkelig lagt der lidt. Og ingen andre kan slå der på. Eller andet der besøger så slå andre kan gå af sig. At det kunne tage over nogle mig op. Bare med nogle gange ikke når jeg fik 69.425 50 øre du. Altså, gå en år så, Stine, der må vi jo så godt tilbage. Det er samme, jo, når ni vinger sådan der så se. Der er ikke gået en år så. Bare med om jungo, hallo. Ja. Yes. Der var om burde have på. Alle var slut. Kan du også rappe? Mange af mig kan slå dig op. Mona. Mona. Nancy. Nancy. Så mange andre på sig. Royal Quillan er mange andre på. Du slog så meget ud til at være på, så lækker til godt sin nødslugget. Kan du så ind i andre mod, på at der er sin nærhed der. Så lækker til at slå dig. Kulser sager for mange andre ikke. Fabrikken er ikke, du er ikke tilvindningen er ikke. Ali sagt du ikke, Gili sagt tinut, Ila sagt du ikke. Kostler sagt af film med så, gætter så i sin avogut. Han er ikke så til godt, nu så til ikke godt. Gætter så gætter indenere, så lige for at få dobbelt tjene, ikke? Max har jeg ting op tilbage. Der er meget dumme, amma, gildt til nærkak, akke så samme opbækker, der er sønne, amma, gik og sønne, når bare så om mod rekrogagen, amma, der. Kan jeg så se mig vagt på slå? 120.690 kroner. Altså, du har en fin land i så de så på syge. Godt til vi har jo sjovt på hund. Nancy Bachler, der er en synere diamant. Diamant til Sassi. 120.000. Ja, det bliver vi da nødt til lige at nævne. Ja. Fra Royal Greenland har vi fået en check på 120.690 kroner.
der var vildt, og det er fra fiskere, det er fra fabriksarbejdere, det er simpelthen alle i virksomheden, der har givet til det her gode formål. Ja. Flot. Ja, dog ikke. Og nu mener jeg, man kan du have min pisok på syg, der giver et regressivt logik, så for mig i sjagt. I dag, Stina. Oppe. Nu er det der ret, at du sådan har lagt ja. Men, ja. Torum, I kan sige nok der. Torum går sjovt. Ja, vi skal op til Torum på sofaen. Ja, det så. Men i sjagt, der finder jeg til nippet. Vi har gæster. Det er sådan, at kræft, dem, der er ramt af kræft, også har samtalergrupper. Og her er det så to, som kommer fra de samtalegrupper, Johanne Isikirsen og Anne Fly Tobiasen. Værsgo. Velkommen. Først så vil jeg gerne spørge, hvordan I er begyndt at på det arbejde. Det er flere år siden, at jeg fik en henvendelse og fik et tilbud, om ikke jeg ville være med til at være i og have nogle kurser i samtaler med kræftramte, og det sagde jeg straks ja. Hvad med dig? Det var i februar måned, at jeg fik henvist, og så deltog i kurset også. Når man skal være, hvad gør man, når man skal have den funktion? Det har kørt flere kurser i flere år over hele landet, og med kurserne, der har vi nogle ting, vi skal følge, nogle metoder, vi skal bruge, og flere forskellige punkter, som vi så kører efter, og det er sådan, kurserne holdes. Det har forskelligt indhold, og i kurserne har vi så også, vi er forsøgskaniner også sådan lidt med hensyn til gruppesamtaler, og vi bliver også prøvet, og det lærer vi meget af, og det er også noget, som vi er meget sammen om, og det, man føler, at man får virkelig noget ud af det. Og de fleste kursister gør det på frivillig basis. Jeg vil også gerne spørge, det må være hårdt det, I taler om, det må være tungt. Når man skal have den funktion, hvad er så kravene til dette? At man skal acceptere sig selv, at kunne lytte. Og også kunne rådgive, eller også være forsigtig med ikke at køre for meget på personen. Hvordan forbereder jeg Johanne? Her i byen i Nuuk, der er vi flere, som vi samles nogle gange. Og man kan ringe til os og henvende sig til os, hvis man vil have et samtale omkring kræft. Og så forklarer vi så vedkommende, at vi vil kontakte vedkommende, og så har vi så en fælles messenger i vores gruppe, og så kontakter vi hinanden og ser, hvem der er næst, der kan have en samtale med en kræftramt. Vi plejer altid at være to, men vi kan også være en enkelt, men helst to personer. Hvor meget bliver I brugt egentlig? Det bliver godt brugt omkring 20 om året i løbet af et år. Her får vi henvendelser omkring 20 stykker. Det er ikke kun grønlændere, men der er også danskere imellem. Når man ved, at det... Når man, hvad gør I for at være mere kendt? Vi har en Facebook-gruppe i Nerufik Nuuk, og derunder der er der så nogle forklaringer og nogle informationer, som man kan komme ind på, og også... Og så også kan man henvende sig til Nerufik, eller også fra Sana får vi også henvisninger, også fra læger. Og det er et tilbud, som lægerne giver, at de kan henvende sig til os. Vi bor jo i et vidstrakt land. Hvor meget bliver det brugt? Hvor stort er behovet for sådan en samtalegruppe? I februar måned, da vi holdt kursus, der tog vi Østgrønland med og Sydgrønland. Og det er nødvendigt, men det er et behov. Det er faktisk et stort behov for det.
Når huset bliver til virkelighed, den som man kommer ind på her i aften, vi så en film om det. Når den bliver etableret, hvad så med jer? Vi i Nuuk, hvilken arbejdsgang vil I så have? Vi glæder os meget til det, faktisk. Og på vej mod etableringen af huset, der har vi også været med fra starten, også nogle af os, og i når samtalegrupper i skal udvikles i fremtiden. Det giver rum for en del udvikling for fremtiden, og vi ved også, at der er flere kurser, der også vil blive afholdt på ude på kysten, og mod det, der indtil vi kan få huset i brug, vil vi også løbende planlæggende. Kan du så også fortælle om, hvordan, hvad indholdet er på disse forberedelser, som du nævner? Det er ikke helt alt færdigt endnu, men vores erfaring og de ting, som vi gennemgår i dag, dem vil vi kunne nå højere med. Det er vores mål i hvert fald, at det har været vores mål, og når indtil huset bliver færdigt, så er vi i gang med at kunne forberede os. Og så jeg kan ikke sige det, at det hele samt, om det hele, det hele, men vi glæder os til også at være med til at forberede os til det arbejde, vi udfører. Jeg vil også gerne spørge om, det er jo tunge samtaler, I måske har, men det må også dræne meget for energi, og sådan, og man skal være stærk. Hvordan gør I? Vi prøver på at på nå samme øjenhøjde med den, vi har samtale med, og måske kunne vi så bagefter, når vi har haft samtale, og så lige fortælle om, hvad vi har oplevet i den samtale, hver især. Når man har en samtale, så er det selvfølgelig de vilkår, som vedkommende lever under, og de stærke følelser, de har. Og når man selv er sygdomsramt, eller hvis man er familie, så henvender de sig også. Pårørende henvender sig også, så derfor så kan det være hårdt at have de her samtaler. Men her i byen, der mødes vi for at have supervision sammen med de andre. Så når der er nogen her i byen, så ved jeg også, at man ude på kysten har et stort behov for at have en supervision sammen med dem, man har haft samtaler med, og så det regner jeg med, at det er noget, der skal udvikles videre på i fremtiden. Det er i hvert fald en af opgaverne. Johanne Sigirsen og Anne Fly Tobiasen, mange tusind tak, fordi I kunne komme her til aften, og god arbejdsløst. Tak. Stop. Time præmie arbejder nu. Et grønne jeg kan dælle til. Når du fik det du fik det, kan du sige andre med aninger at det er sådan det er. Så må du gå at den ret dagt ud. Til du sådan noget som ikke er så sultet af til du siger under 2022, kan du sige andre med aninger at kan du slå et 4.632.000 har tre skoren i sådan tiden ret bud. Der man i mit land nemt kan du sige aninger at i med det at den ret bud. Kraft til mig knapper sig med der simpelthen ikke lige kan Gæt til slut, 7.74.000 for måneder koronet, der sikker sig 19.14% til at omne raksimaltotik. Begår sjerner nødt 7.28% til at omne raksimaltotik, så de så render mod 8.76% til at omne raksimaltotik. Alle forandrer mod 4.64% til at omne raksimaltotik. Alle forandrer mod 3.57% til at omne raksimaltotik. Kukunder 7.20.2021 med du, kan tage sælge engang i 3.85% til at under raksimer bud. Siv der søger andre mod løv, at ingen har sagt det ud til 5.5% til at under raksimer slutik. I slår svart andre simpelthen lyder drækket 2 millioner kroner, det ser kan tage sæt 51.22% til i slikker til at raksimer slutik. Mange mod løv, at ingen har sæt, kan tage sæt til nede i vejret, siger under mit mange mod 15.057 kroner. Mange kunne kolde sig en dag med bud, kan se ingen slag ingen i tinde. I simpelthen så sådan noget også, at den fire simut, at slet du stoppe det, der sådan et bindet, der sagt på så rapport. Der er meget på. Inden vi lige går videre, så skal vi lige opfordre til at sende en sms til stop E, 18, til 1880 stop E, så man med i lodtrækningen om den næste timepræmie, der bliver udtrukket her kl. 22. Det er stop E,
på 1880. Stina, når du nok tager det nu, 2,7 millioner. En gang også med vores, så det er jo ingen slags logik. Det sænger dig der. Der går i dag. Man siger så godt på, nu er det sådan, sociale medier, men det er så godt nok bare. Instagram, Facebook, TikTok, den er det. I må også YouTube, og også der. Kius Greenland i de sager så også. Godt nok. Hej. Hej, hej. Kan du være på mange lille nu, men da? Nu er jeg sikkert nu en nok på, endnu er nu en nok om nogen siger nok til. Nu er en gang af sit. I de sager så på tid? Ja, i de sager så på gang. Kan jeg min gang i aftet? Ja, der må jeg tage telefon til gang. Nu er en nok i de sager så lidt. Og kan jeg tage det? Og kan du sige på tid? Nå, du siger mig, og kan jeg tage det mig? Du tænker sig noget, du må gøre så. Du tænker nyt, du sags, må der med det. Ja, det er muligt. Aftan i mit gud, må du gøre nyere rart på sig noget, du ikke? Ja, det er i meget. Og jeg er bedt, når som en gang i mit og der er til at sige mig slet, at jeg ikke engang hører telefonen af hjulpet. Der er dog gerne, at jeg og der er op bare, der er snu en nok. Ama ikke rart med, i der kan det jo kan ikke sige, at det er mig kraft sådan, ikke? Der er mig slet 500 kroner, men ikke sige det. Jamen altså, Stine, værsgo. Jamen altså, hvem har du lige talt med? Ja, det er kvinden, der har de fleste følgere i hele Grønland på de sociale medier. Kupanuk. Ja. Hvad får du samlet nogle penge ind? Ja, jeg har samlet omkring 13-14.000 endnu. Hold da op. Så det er dejligt. Ja. Ja. Nu er du kendt for forskellige udtryk. Ja. Life is amazing. Ja. Har de bedt dig om at sige den ikke slags endnu. Ting? Ikke endnu. Men jeg tænker, at næste gang jeg får et opkald, så gør jeg det. Så siger jeg det. Du lærer ni. Du sags. Ja. Hvordan er det så at sidde og snakke med folk her? Det er så dejligt. Det er mega hyggeligt. Og folk genkender mig. Så de jubler, når de kan høre min stemme. Så det er mega fedt. Ja. Har du en speciel grund til at sidde her i aften? Ja, min mor for eksempel, Garangor, hun døde i 2008 af kræft. Så ja, og min søster, Nivi Lund, hun døde også af kræft for 2-3 år siden nu her. Ja, så jeg har rigtig mange gode grunde til at sidde her. Jamen, det er flot, du gør det med det, du har været igennem. Ja. Jamen, life is amazing til alle dine indringere, eller hvad det hedder, til dem, der ringer ind til dig. Rigtigt. Ring til mig direkte på det her nummer, 38-44-20. Siger jeg nummer nærmest til. Og gør det til sourcing, der var. 38-44-20 til Rubanuk. Ja, okay. Up. Yes. Mange af dig, altså det er så på det du går. Gatti Fontaine. Og nu mener man på retten kan råbe. Nu er nok på, at man nu er ligesom nok, der er siger nok der. Altså, at der tror jeg, at nu er nok så 207 kroner. Der er bare så mere end 207 kroner. Men nu er det jo Ronald, nu er nok jeg med, når man søger vi jo den pengeartikke. Dog ikke det. Kan sige, at man er nu man kan tage sove i sagt. Jeg har været med om et slag på sådan en kugle. Kan du ikke man bygge sådan en kugle nu? Kun jeg måske nok tage så bygge sådan en kugle nu. Am der med at tage sådan en anden et kraset ud til sådan en ramme. Am i lagtet am der med at man også måske nu nok har det ikke en ud til der. Der kun der am ud til sådan ram der am med iman angelag. Kisien der kun jeg ganger der med bygge det der sådan. Tämät akkusarkanin aklaatiu nerjuffik akkusarmi kuuju. Nerjuffik kanim sisimiuni mikottakafia pikatsi sanni kuua tawa ammani amma kettuffik amma pikatsi sanni kuua tawa amma kanim suli katsiina taku amma nuenna kaka am suli suanna am kojen aktoissa. Pikisutimme näin kaksuusungo kammer budget. Tämät nerjuffik aktunelungerahtuu kanu suli katsi samapi näin kaksuusut. Tässä kannemusulikatiin ikään napilersitessään, illutessään, asutaan aamkille naarivaraa. Asingusun aamsiusin nousukku aamtakussa kattamni kuvama. Tämä aamkaan iluakutaisaksi tigisennera ilisimarirakku asuutessuunnak hultsapakka.
Hvor mange andre rører der? Hvor mange stiger mod den nye mikrofon? Agathe Fontaine, hvis ikke du sad med her i aften, hvem skulle så ellers? Du er ny naalakkersuisut for sundhed, og du har aldrig selv lagt skjul på, at du har været kræftsyg. Hvordan har du det i aften med den aktivitet, der er her? Jeg er så taknemmelig. Jeg er taknemmelig over, at jeg kommer over sygdommen, og nu er jeg rask, og men mange tanker, de går selvfølgelig tilbage, fordi man tænker på de folk, den familie, som vi har mistet, venner, bekendte, som vi har mistet, så tankerne, de kører, men jeg er så taknemmelig over, at jeg kan få lov til at deltage i jer. Nu er du godt nok ret ny naalakkersuisut for sundhed. Kunne du forestille dig et eller andet samarbejde mellem dit departement eller dit ressortområde og sådan noget Rio Fik? Ja, meget gerne. Og det har jeg også erfaring med fra tidligere, både lokalafdelingen i Sisimiut og så Gatou Fik. Så det er noget, vi skal fortsætte med. Og samarbejde, det er altid vigtigt, lige meget, hvilke emner vi snakker om. Så det glæder mig til. Nu fortalte du lige om den sygdom, du selv har haft. Hvordan vores overskrift i aften hedder, den syge og familiens, den syges families, de vilkår, de lever under. Hvordan havde I det dengang? Vi prøvede at leve sådan en, hvis vi kan sige, det er normalt, at hverdagen skal fungere, som det plejer at være. Og ikke så meget fokusere på selve sygdommen, men leve sådan det almindelige liv, som vi plejer ellers at gøre. Det er på den måde, vi er kommet videre med. Betyder det noget, at du selv har været kræftsyg, nu hvor du er medlem af naalakkersuisut for sundhed? Nu du er blevet det. Betyder det så noget? Det synes jeg, fordi man forstår folk, der gennemgår sådan et sygdom, og man forstår de familiemedlemmer, som er med i den syges liv. Så jeg synes, det erfaring har jeg brug for, og det er godt at have. Det er spændende, og tusind tak, og god arbejdslyst på dit nye område. Brian også. Vi skal have noget musik, eller? Ja, i lommet. Det bliver med Ivana. Ja. Ikke også? Så må jeg gøre mindre god ind. Nope. Kan sige, at det går du rart til ud, som der er sikkert ude der. Ja. Ja. Det kan den der, Ivana. This place is heaven, heaven.